Hej alle sammen, og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. I dag er det onsdag, og det er den 2. februar i dag, og solen skinner simpelthen så flot udenfor. Så altså bare det der med, at solen skinner ind, og vi har set i rentis og vintergæk ud i vores have, det er simpelthen bare så dejligt, fordi så ved man, at foråret er lige om hjørnet, og februar måned, det er jo bare altid en kort måned, og så ved man bare lige om lidt, at vi er i marts. Og så er det altså bare ved at være rigtig forår. Nå, lad os lige tage en tårbars kaffe. Jeg har den her fine kop i dag med kaffe i. Vi prøver at vise jer den. Jeg synes simpelthen, den er så fin. Så det er faktisk blevet min yndlingskop lige nu. Så lad os lige tage en til kaffe, eller hvad I nu sidder med. Og hvis hundene gør nu, så er det fordi Thomas har hentet Amalie og Sofia. Klokken er kun 14.30, men Malle ringede, og hun vil rigtig gerne tidligt hentes i dag, så det er jo dejligt, at vi har mulighed for at hente dem, når de ringer. Og som jeg sagde i går, så har det været lang tid, de gerne ville have været på klub og SFO og blev hentet sent. Men i dag ringede Malle, og nu vil hun gerne tidligt hjem. Jeg tror også, de er trætte. Altså jeg har kunnet mærke, at de sidste par dage, de har været lidt trætte. Det er klart, de står klokken 7 om morgenen, og hvis de kommer hjem klokken 16, så er det da en lang dag. Jeg kan godt forstå, at de er trætte, når de kommer hjem. Så de har nok bare brug for en dag i dag at komme tidligere hjem og slappe af, og det skal de være velkommen til. Jeg synes bare, det er dejligt. Nå, i dag, inden vi skal ud og gå tur her om lidt, så skal jeg vise jer nogle ting, jeg har shoppet. Som jeg fortalte tidligere, så shopper jeg meget lige for tiden, fordi der er rigtig meget udsalg, og det benytter jeg mig selvfølgelig af. Og jeg har også taget min lilla bluse på i dag, som også er ny. Og de her øreringe, de er for glitter. Og der er altså ikke reklame eller noget, men det er også nogle, jeg har købt på udsalg. Og jeg synes faktisk, at man kan finde rigtig mange gode ting i glitter. Og det er ikke reklame, som sagt. Jeg elsker bare at vise jer, hvad jeg shopper, og kunne inspirere jer, og måske har I lyst til det sammen. Så. Nå, nu skal jeg vise jer noget andet, jeg har shoppet på udsalg. Jeg starter med at vise jer denne her bluse. Jeg synes faktisk, den er rigtig sød. Jeg begyndte godt at kunne lide noget, der går sådan lidt ned her ved barmen. Det synes jeg faktisk er meget pænt i sådan en V-udskæring. Det kan jeg rigtig godt lide. Denne her, det er ikke helt V-udskæring, men den går også lidt ned her ved brystet. Jeg tror bare, den er sådan, hvad kan man kalde den? Basefarve? Jeg tror, det er basefarve. Det er sådan lidt som om, der er lidt puder heroppe. Det har jeg ikke lagt mærke til før, men det kan man jo tage ud, hvis ikke man kan lide sådan nogle puder heroppe i skulderen. Men jeg kan faktisk godt lide bluser, der ikke er for tykke i det i hver gang. Jeg har haft et uldcardigan på eller et eller andet. Så jeg har faktisk endt med at tage det om eftermiddagen, fordi det faktisk er for varmt for mig. Så det skal virkelig være koldt, før jeg kan gå i uldsvitter. Så derfor er jeg begyndt at købe lidt tyndere trøjer, og nu er det jo også snart forår. Men næste ting, jeg gerne vil vise jer, den her er ikke engang pakket ud endnu. Så det tror jeg da lige at pakke ud. Jeg slukker lige mens, for det larmer lidt på videoen. Ja. Nu skal jeg se, nu fik jeg pakket den ud, og jeg synes simpelthen, den ser så fint ud. Og jeg tror faktisk, det er en sommerkjole, jeg har fået shoppet her. Simpelthen så fint. Og jeg har begyndt rigtig godt at kunne lide farver, som I kan se. Rigtig sommeragtig. Og der er igen de her snore. Hvis man er lidt slank, så kan man binde bagpå. Ja, så jeg kan rigtig godt lide nu noget farve, og især når også det bliver forårsommeren, bliver lidt brun, så er det rigtig godt med sådan lidt farve, i stedet for kun sort og hvid, som jeg har gået rigtig meget med før i tiden. Men det var den her kjole. Og næste ting, jeg har fået shoppet, jeg kan dårligt huske det, fordi jeg har shoppet så meget, så jeg gemte det løbende for at vise jer det. Det er også en kjole, forårskjole. Den kommer her. Jeg synes simpelthen også bare, den er så fin. Rigtig, rigtig fin. Og igen er der også bånd til, så man kan binde her, hvis man har lyst til at bælte op. Super, super fin og rigtig flot i farven. Der er også noget lilla i. Jeg har jo et eller andet med lilla for tiden. Jeg elsker lilla. Ja, den har jeg også shoppet. Og så har jeg shoppet, jeg har jo et eller andet med øring og spænder lige for tiden. Så jeg har faktisk shoppet denne her fine spænde. Jeg synes simpelthen, den var så fin, og jeg tror, den var på 50. Der var 50% udsat på den. Så kan man lige sådan sætte det op her, ikke? Meget, meget fint, synes jeg. Så kan jeg godt lide, at der er masser af perler på. Så køber jeg en i... Ja, det er nummeret mindre, kan I se.
Den er lidt sådan, ja, lidt anderledes i det. Men også rigtig, rigtig fint, hvis man lige skal ud og vil sætte håret om heromme. Så er de faktisk rigtig, rigtig fine, de her klemmer. Og som sagt, så kan man på nettet i dag finde rigtig meget til 50% rabat. Og en anden ting, jeg skal vise jer, som jeg faktisk har købt, både til mig og Thomas. Fordi vi hygger meget om aftenen, og så ser vi jo Bachelor. Vi elsker at se det der Bachelor. Så lige for tiden spiser vi ikke så meget kage om aftenen. Vi kan finde på at tage en ostemad om aftenen på toastbrød eller noget skyr. Og så får vi en kop kaffe, og så savner vi faktisk at have sådan en lille bakkebord på sengen. Også om morgenen, hvis vi vil have morgenmad sammen. Så det har jeg endelig fundet. Jeg har længe kigget efter sådan en bakkebord, og jeg fandt det faktisk i vores Kvickly her i Jyllinge. Og det var faktisk ret billigt. Jeg gav 100 kroner per bakkebord, så jeg købte et til Thomas, og jeg købte et til mig selv. Og det har vi simpelthen så meget glæde af. Så Thomas, han kommer lige og viser bakkebordet. Det er til, når Sanne vil give mig morgenmad på sengen. Så kan man lige sidde med det sådan her. Så er der sådan nogle ben, man kan slå det her. Meget det er simpelthen højt. Så smart. Ja. Og så kan man lige have sådan der. Ja. Så kan man have dynen ligesom her, herinde og nedunder her. Så ja. Man stadig kan have dynen på, og så kan man have den her. Og sin kaffekop her, det er faktisk, det fungerer meget godt. Ja, du får lige min kaffekop på. Og 100 kroner i Kvickly. Og som sagt, det er ikke reklame. Jeg elsker bare at vise jer, hvad jeg shopper. Ja. Jeg er en gang blevet meldt til Forbrugerstyrelsen, fordi folk sagde, hvordan kan hun nævne så meget, hvor hun handler? Det må være skjult reklame. Men det er ikke skjult reklame. Det er bare, fordi jeg så gerne vil dele ting med jer. Og jeg ved godt, måske der er mange andre, der ikke nævner, hvor de shopper henne. Men ja, jeg vil rigtig gerne dele stort set alt med jer. Jeg kommer nu. Kaffekop. Sådan der. Ja, det er også en flot kaffekop. Ja, ja, ja. Ej, drikker du min kaffe? Ja. Ja, vi skal faktisk også til at have noget frokost. Ja, hvor er frokosten? Nej, nu slapper du lige af. Nu skal du ikke. Nu skal han ikke sidde og blive forventet. Okay. Altså nu må han lige, fordi han har fået et bakkebord, det så er det jeg ikke, altså godt vente mig så er det ikke, fordi han skal sidde og råbe på mig. Nej, for at være helt ærlig, tror jeg, jeg er den, der er mest forkælet. Thomas er rigtig sød til at komme ind med morgenmad til mig, kaffe til mig, og jeg prissætter det rigtig meget. Okay? Det var godt. Jeg er meget taknemmelig. Ja. Så jeg lavede frokost til dig i går. Det var så dejligt. Ja, ja det var så det minder jeg ham også om, en gang med, når jeg kommer med noget, husk, ja, at din kone dejligt. Kommer med noget nu. Nå, nu vil vi hygge med vores børn. De er jo som sagt kommet hjem, og det var bare lige en lille video her fra mig til jer i dag på hyggehjørnet. Håber, I får en dejlig dag, for vi skal altså også nå ud og gå. Solen skinner. Tak fordi I så med. Ha' en rigtig dejlig dag. Tak fordi I så med.